Her fra mit atelier, der vil jeg sende dig en lille coronahilsen, som en opmundring her i den lidt mørke tid, hvor vi ikke kan foretage os alt det, vi gerne vil. Kom indenfor. Her er de ting, jeg har i gang. Som du kan se, så er der rigtig mange malerier på en gang. Og jeg lægger bunden på, eller baggrunden på, i mange lag, så der er rigtig mange farver nede under de motiver, som jeg maler ovenpå bagefter. Når jeg starter et motiv, så tegner jeg det op med kridt, som du kan se her. Det er en alpaka, og øh, så begynder jeg med malingen, og jeg starter gerne med øjnene, så den kigger lige ud på mig. Den er ikke færdig, men det er denne ørn, som er flyvefærdig. Nogle gange så arbejder jeg også med nogle af mine ældre malerier, som jeg ikke har været helt tilfreds med. Det her, det er blevet ændret en lille smule på, og det samme gælder det her, hvor jeg ikke var tilfreds med hende der står her. Hun øh, har fået ændret holdning og udtryk. Nogle gange, så når jeg kigger på mine malerier, så går jeg sådan lidt og tænker, ah, det der er jeg ikke helt tilfreds med. Der kan godt gå rigtig lang tid. Men nu tror jeg at det er færdigt. Når jeg ikke maler så modellerer jeg, og denne her, den er lavet i stentøjslæger og sådan set klar til første brænding. Men det har sine lange udsigter, da øhm, værkstedet er lukket ned, og jeg ikke kan komme til brændeovnen. Men jeg modellerer alligevel. Her har jeg nogle små ting, som skal støbes i bronze. Det er nogle små lommedyr. Jeg har en lille hund, og det skal være sådan nogle, der kan være rar at have i en lomme, så noget i bronze, en lille tung ting. Eller man kan have den stående. Det er sådan et lille projekt, jeg har i gang nu. Når det så skal støbes, så bliver det, øh, kommer det ind i sådan en gipsform her, hvor øh, voksen bliver smeltet ud, og så kommer der flydende bronze i. Her der har jeg nogle smykker, jeg har i gang. Men mit bronzeværksted er jo så også lukket. Ja, det var en lille hilsen fra mit atelier, som er fuldt arbejdsdygtig her under coronaen. Og du er også velkommen til at kigge forbi med mundbind og afspritning. Hej herfra. Jeg håber, vi ses.